Så står den sgu på madlavning. Jeg har købt lidt frisk basilikum på, som jeg dig. Og der vil også en bil på lige hans køleskabet. Der skal lidt rød og lidt gul peber i også. Det har vi lige her. Det bliver også hakket i fine skiver. Og så har jeg lige lavet lidt pasta her, helt fra bunden. Eller noget. Jeg tager to bakker bacon, og dem har jeg lavet meget små stykker til at pande. Og nu er jeg lige ved at gøre sådan, så er ja, hvad kan man sige? Det bliver ristet af, eller sådan fedtet af. Fedtet af. Forstår du det? Når det er det, det er gjort, så kommer der lidt fløde oveni. Tilsætter de her op i panden. Og tilsætter det her. Nu skal jeg også noget løg. Ej, det gør jeg nok ikke. Og så har vi det der. Og så får det bare lov til at stå og passe sig selv. Op i ildfastetøjet. Og ind i ovnen i et kvarters tid. Og så når det kommer ud, så river jeg lidt ost ovenpå. Og så voila! Finish. Jeg håber, du kunne lide. Hvad du får. Ja, og så er grøntsagerne kommet op i. Eller grøntsagerne. Sådan. Det er farvet i hvert fald. Og spaghetti. Eller pasta. Så skal det bare lige ligge og simre lidt rundt her. Og blive rigtig, rigtig lækker. Så. Det bliver ret dejligt, tror jeg. Jeg skulle til at sige, opskrifterne giver vi ind på tekst-tv nummer 10734. Men det kan I ikke. Det er simpelthen så simpelt at lave. Altså, det er bacon, det er basilikum, rød og gul peber, og så noget pasta og noget diskeflæde. Tjula, hej, hvor det går. Det, hvis man lige skal passe på, det er, at det ikke er noget fast i bunden, fordi det er lidt kuldigt, hvis det gør det. Og så kan man bare lige skrue lidt ned. Så skulle det helst ikke gøre. Så det er så simpelt. Og velbekomme. Så, det er færdigt resultat. Nu håber jeg bare, at det smager godt.